Trine, hvad synes du om mobning? Jeg synes, det er frygteligt. Det er frygteligt? Ja. Simon, hvad synes du om mobning? Jeg synes, det er nederen. Nederen. Er der nogen, der er uenige? Nej. Sikre? Ja. Det er faktisk ret svært at finde nogen, der synes, at mobning er fedt. Så hvorfor er der overhovedet mobning til stede? Hvorfor afskaffer vi det ikke bare? Så lidt er det vist ikke. For rundt omkring i hele Danmark, der bliver mobbet rigtig mange steder. Det er i skolegården, det er i skoleklassen, det er i SFO'en, eller det er henne i klubben. Men hvorfor mobber vi? Og hvad kan man gøre for at undgå mobning? Vi har samlet 5 børn i dag, som ved et eller andet om mobning. Enten fordi de selv er blevet udsat for mobning, fordi de selv har mobbet, eller måske været en af dem, der har set på, mens det er gået ud over andre. Men hvornår mobber man, og hvornår er det bare uskyldigt drilleri? Se lige det her eksempel. Første vælger, anden vælger. Jeg anvælger. Vida. Okay, jeg tager min rand. Når drengene i 6. C fordeler hold til fodbold, er Nikolaj tit en af dem, der bliver valgt til sidst. Usse. Tag Christian. Kasper. Tag Abdi. Tag bolden. Gav sgu da ikke Nikolaj tilbage. Fint nok, så tager vi ham. Okay. Markus er rigtig god til fodbold, og så er han også en af klassens ledere. Det er tit ham, der bestemmer, hvem der spiller sammen. Godt lavet. Ja, godt lavet. Vida. Det er sjældent, at Markus brænder en chance, så når det sker, bliver der grinet. Det sidste gang. Jo med. Nikolaj er gal på sig selv. Hvorfor kunne han ikke bare score? Det kunne være så fedt at vise, at han godt kan. Du skal ikke regne med at være med i morgen. Vi gider sgu da ikke have sådan en taber med som dig. Det er ikke fair. Markus han brændte os. Og hvad så? Markus er 30 gange bedre end dig og plejer at score. De andre griner, da klassens leder, Markus, han brænder sin målchance. Er det mobning, eller er det bare drilleri? Og hvad så med Nikolaj?